Her har vi en montagevejledning fra vores hjemmeside. Hvis man ved, det er en funkimat, man skal ind og kigge på, så kan man lige finde den. Og så kommer billedet her af vores funkimat, og nedenfor, så kommer der en eksploderet tegning af vores varer, som indgår i funkimaten. Og længere nede, I ser, der er nogle numre her. De numre kan man se længere nede, hvad varenummer de har. Og hvis man finder det varenummer, man skal bruge, så kan man jo lige gå ind på hjemmesiden og bestille varenummeret. Det er en god måde at finde de varer, man måske har brug for.